Det var en kold og fugtig morgen, og klokken var tidlig. Meget tidlig. Jeg skulle med min far på arbejde. Vi kørte afsted i min fars lastbil. Vi kørte ind til Amalienborg Slot, der hvor dronningen bor. Her skulle vi tømme nogle containere. Inde ved slottet stod en masse mennesker, som lignede fætter BR. De var vist vagter. Da vi havde fundet containerne, skulle jeg simpelthen bare tisse. Min far blev ved bilen og drak kaffe, mens jeg løb ind for at finde et WC. Det var et stort slot med en masse værelser og lange gange. Det lykkedes mig at finde et toilet. Det lettede. Da jeg så kom ud derfra, var der en masse mennesker i deres fineste tøj, som stod og kiggede på mig. De gav mig blomster og spurgte, om jeg havde en god tur. Jeg tænkte, at det var nogle flinke mennesker, som arbejdede her, og jeg sagde, at jeg havde haft en rimelig god tur. Det er jo altid rart at komme på toilettet. De ville have mig med ned og spise morgenmad. Fint, tænkte jeg. Jeg napper en tebirkis. De smager altid godt. Midt i maden skulle vi rejse os. For nu kom selveste dronningen ind. Der gik en masse mennesker bag ved hende. Også en, som holdt et askebær. Så siger dronningen direkte til mig: Kære kejser Ramalama Bama Ding Dong. Hvad, tænkte jeg, og fik næsten mit tebirkis galt i halsen. Er hun fuld lige fra morgenstunden? Hun blev ved med at kalde mig kejser, og jeg legede bare med på legen, for det troede jeg jo det var. Derfor sagde jeg, at der manglede nogle tegneserier på slottet, og at mine fødder trængte til lidt massage. 5 minutter senere hyggede jeg mig med tebirkis og tegneserier. 3 damer masserede mine fødder. Herligt, tænkte jeg. Jeg kunne godt vende mig til at være kejser, uanset hvad hans navn så var. Men så gik døren pludselig op, og der stod min far i hans blå arbejdstøj og kiggede undrende på mig. Vi skal altså videre, Niklas. Læg så de tegneserier, kom her. Så kastede alle fætter BR-vagterne sig over min far. Hvad fanden har I gang i, råbte han. Jeg skal da have min søn med hjem. Din søn, sagde dronningen. Det her er skam kejser Ramabama Lama Ding Dong, som er kommet helt fra Chamaraland. Nej, det er Niklas fra Tostrup, sagde min far til dronningen. Men der står en dværg ude på gangen, der taler et mærkeligt sprog. Snak med ham, for nu tager jeg Niklas med. Det hele var en misforståelse. Kejseren var gået på toilettet lige efter mig. Og da jeg kom ud af døren, troede de alle sammen, at jeg var kejseren. Den dag i dag griner vi stadig af den historie. Det er jo ikke hver dag, at man bliver behandlet som en kejser eller spiser morgenmad med dronningen.